Altså det er jo enormt interessant, når man arbejder med en by som København. Vi har jo ikke, måske som andre steder, så meget topografi, men der er nogle træk. Nu har vi været meget heldige at bygge meget omkring vandet. Og det sidste projekt, vi har lavet, som jo er noget, der i den grad griber et sted, som måske i virkeligheden ikke rigtigt er et sted endnu, men som kan blive til et sted ved det, man gør. SEB Bank nede ved Kalvebod Brygge. Det har været en meget interessant oplevelse, fordi det griber alle de ting, som vi er meget optaget af i vores møde med naturen. Altså det, som er så vidunderligt, når man bevæger sig, er jo, at tingene, altså det horisontale er hele tiden i bevægelse, og vi har en anden måde at forholde os til horisont, til plan, til rum, når vi er ude i naturen. Hvis man på en eller anden måde kan få byen aktiveret ved sådan nogle rumlige indlejringer, så kunne det være rigtig, rigtig interessant at se, hvordan København ville udvikle sig. Og lige præcis det her sted har jo været en opgave, hvor vi fra starten har en meget defineret opgave. Et meget præcist program, der definerer en grund, som vi slet ikke kan se stopper der. Det vil sige, at vi tager fat i det sted med nogle lidt større perspektiver og prøver at vurdere, om det sted netop ikke kunne beriges ved, at man betragter det sådan, som en form for, at det er jo klart, det er oplagt et ankomststed til København, som er meget sådan underudviklet i forhold til dens vigtige position i byen. Og det at se bevægelse som en meget vigtig del af at skabe arkitekturen, bliver pludselig sådan et hovedmotiv. Fordi vi ser nogle strukturer i det landskab af de gamle nedlagte togspors mulige forbindelse ud til nogle yderområder uden for sådan den tætte sfære, men noget, der faktisk vil være interessant, og som kendetegner vores arbejdsmetode, at man arbejder i nogle poler, der ligger måske længere ude, men som bliver meget sådan stærkt påvirkende på det, der så kommer til at ske. Hvor topografien bliver en naturlig del, fordi man begynder at tale om, stedet er oplagt at løfte fra jorden, fordi det ligger i en meget, meget trafikal korridor, hvor du vil, hvis du bevæger dig bare 7-8 meter op fra terrænplanum, så vil du få en helt anden oplevelse af byen. Vi bliver meget optaget af, at det er landskabet, der skal styrkes som eksistens, og derfor kunne vi godt tænke os, at de bygninger, der bliver genereret i det landskab, virkelig bliver en form for landskabelige strukturer, altså som ikke er faste geometriske former, men altså arbejder med naturens mere organiske strukturer, hvor det ligesom er en bevægelse, der aldrig stopper. Så bygningen kan ikke ligesom overskues som sådan et færdigt element, men noget, der sådan er i bevægelse på en eller anden måde. Og at de lag, der ligger i bygningen, måske også får lov at træde frem som en form for landskabelige stablinger. Og så opstår der så derved en materialemæssig interessant diskussion om, hvordan får man det frem med noget, uden at sådan blive alt for sådan firkantet. Kan det være sådan en poetisk kobling mellem strukturerne og den egentlige bygning, så den alligevel får en eller anden form for homogenitet? Og der bliver det sådan en meget let bygning her, fordi dybest set kunne man rigtig godt tænke sig, at de her lag bare stod, og der var luft. Så det er sådan et forsøg på at gøre huset enormt transparent og sprødt på en eller anden måde. Fordi sprødheden, tror jeg også, for os er rigtig vigtigt. Altså det, der er så fascinerende ved naturen, er jo den der sådan foranderlighed og sprødhed, der er, når man kigger rundt, så er tingene jo aldrig statiske. Og tænk, hvis arkitektur kunne prøve at trække på noget af den energi, der ligger i, at tingene sådan vibrerer. Det tror jeg kunne være et kendetegn, måske sådan en rød tråd i det, vi laver. Og det gælder egentlig også for Sorø, at når man først er nået til den erkendelse, at vi tør godt lave noget, der er enormt kedeligt på den gode måde. Altså at en bygning på det sted skal ikke nødvendigvis være en manifestation, der træder ud af sin sammenhæng, men tværtimod måske i virkeligheden kan styrke sammenhængen ved at gribe den struktur og den sådan stilfærdighed, der ligger i, at husene spiller sammen med nogle rytmer, nogle former, som findes selvfølgelig i det arketypiske hus, så man så prøver at give noget mere. Vi fortolker på den klassiske, virkelig fine lille figur, fordi den kan noget på det her sted.
Og så giver vi den en styrke ved at materialemæssigt arbejde med et stof, der i den grad understreger formen ved at trække det her stof hele vejen rundt om figuren. Så her bliver teglet ligesom udviklet til ikke bare at være en stabling, fordi det ville måske være... Altså det var i hvert fald for os meget vigtigt, at man prøvede at komme lidt væk fra den der sådan rigide tænkning i den almindelige mur. Ikke mindst fordi, at der også var nogle krav til, at noget af det skulle være lettere. Det vil sige, at det blev sådan en sammensat konstruktion. Så nu viser vi helt ærligt, at huset består af en stålkonstruktion, der står på en stor base af sikkerhedsmæssige årsager. Sikringsmæssigt, så skulle den nederste del være mere lukket. Men altså, at det er et let beklædningselement, som trækkes rundt om bygningen, og som tydeligt ligesom giver noget materiale karakter ved, at den lægges på den måde, den gør, som på klink, så får du jo sådan en form for skyggedannelse, et relief, som er meget kendetegnende for mange af byens gamle huse. Hovedhuset i det anlæg, vi bygger til, er jo et sådan meget fint muret forhus med hamburfure, så der er også allerede der en form for relieftegning, som man kunne fortolke og arbejde videre med. Ikke? Så på en eller anden måde griber vi bare det og prøver at gøre det på en industriel mere moderne måde. Så stoflighed og materialitet i tegnestuen er noget, som man som for helt ung medarbejder til fra praktikant, det er jo noget, det er et sprog, vi snakker, vi er meget stofligt orienteret. Hvis man har været på vores tegnestue, så er den jo også fyldt med hjørner og bygninger, eller der er nogen, der har støbt noget hjemme i haven og taget med ind, eller producenter kommer og stiller nogle nye produkter. Så i det hele taget, så er materialet en stor del af det at skabe arkitektur, som ikke råber mere end det, som vores huse normalt... Altså, vi skaber jo ikke de store, moderne eksplosioner i form, men forhåbentlig så skaber vi på baggrund af traditioner og en anden form for nordisk indstilling til hvordan man også skal gøre, skaber vi måske en stoflighed, som er med til at bringe noget nyt ind i en måske set normal tagryg før. Men så er det måske det samme materiale, som vi så i Kunstmuseum, hvor teglen får lov til at løbe fra taget ned på facaden. Altså det er nærmest en stor mursten, det er skåret ud af. Og det er jo klart, det er jo allerede i konkurrencen, var vi jo meget opmærksom på, at det skulle være denne her tegl. Vi ville aldrig lave et konkurrenceforslag, hvor vi ikke havde tænkt det ind fra starten, at den her specielle tegl, der kan det, den er med helt fra starten. Vi havde, i konkurrencen havde vi jo fået 10 sten ind fra det her teglværk for at prøve det af i konkurrencen, hvor vi gik og lavede en lille mock-up igen med små skruemaskiner for at stille det op og se, kan det det, vi tror, det kan? Og hvad farve har det egentlig, når det bliver vådt? Så det er, vi arbejder meget stofligt helt fremme i de her konkurrencefaser. Altså, det er noget, der ligger os meget kært at arbejde med stof og med materiale. Vi har jo ikke rigtig lavet udstillinger før. Så det er meget anderledes for os, der er vant til at konstruere bygninger. Og pludselig sådan gribe noget og skulle sådan kondensere nogle ting for at gøre det tydeligt og præcist. Og temaet, som I jo har lagt op, er jo meget nærværende for os. Det har været enormt interessant at prøve at finde ud af, hvad er det bærende i det grundlag for at skabe noget sådan kompakt på den her måde. Hvordan kan man det overhovedet? Fordi vi havde fra starten den drøm, at vi ikke skulle ligesom tage noget og bare lægge ind. Altså at det blev ligesom et lille udviklingsprojekt, vi fik lov at lave. En gave til det, som man nogle gange drømmer om, man kan få lov til som arkitekt. Fordi ting er meget mere bundet her. At tænke lidt mere sådan drømmende ud af den tangent, vi jo altid er i færd med at udforske. Hvordan materialiserer ting sig, når man har den her enormt sådan stærke lyst til at lade natur og kultur ligesom møde hinanden på en interessant måde. Hvordan griber et rum det og skaber sådan et koncentrat, som jo i dybest set ikke kan være stedsspecifikt, fordi det er ligesom taget ud af en sammenhæng og sådan noget. Altså det har været virkelig, virkelig interessant. Og jeg tror, der er lige så mange spørgsmål i det, som der er svar. Det håber jeg i hvert fald.
Sådan en opgave her, den startede meget højteknologisk. Altså vi greb den anden med alt, hvad man kan skaffe af moderne isenkram. Og lasercutter og CNC-fræser. Vi troede jo, at vi skulle lave en genstand, som til at starte med skulle stå indenfor, som skulle bygges. Og gerne os selv. Det var en af vores drømme. Det var ligesom os selv at få lov til at pille ved det, som vi normalt bare tegner. Altså nu, når det ikke var en større ting end en 3x5 meter høj ting. Altså nu havde vi måske muligheden for os selv at udleve den der drøm om at tegne og skabe og bygge og hamre i én proces. Så vi startede simpelthen ud med at finde ud af, hvor går vores egen begrænsninger for, hvad vi kan skabe til det her rum her. Og desværre meget hurtigt, så fandt vi ud af, at vi bevægede os over i nogle materialer og nogle processer, som slet ikke kunne håndteres indenfor, blandt andet i vægtmæssige problemer. Vi fandt også ud af, at vi havde behov for at få noget professionel hjælp af nogle folk, der simpelthen bygger til hverdag og bygger lidt mere specielle ting nok også. Altså vi var ude at finde nogle hvad kan man sige, partnere til at skabe denne her fine, forhåbentlig ting. Og der slog det os ret meget, at vi ville være en del af at bygge det. Altså vi ville også blive beskidte, og vi ville selv stå på pladsen og skabe de her ting her.